Hvad siger du? Ja, bortset fra, at det hele kommer så med. Ja. Jamen, jeg vil høre dig, om du ville gøre det samme, du gjorde i Lyngby, om du ville filme mine kommentarer. Det kan jeg desværre ikke love, fordi hvis der er præmieoverrækkelse nu, så går jeg. Det tror jeg ikke, der er, for jeg er jo den eneste, der skal i eliten. Tror du ikke, at de venter sig? Jamen, der er 11 LP3'er, som rigtig gerne vil have deres præmier. Okay. Men ellers vil jeg gerne. Okay. Jamen, det er fint nok så. Og så stiller jeg den bare ind på bordet. Dumme lyd. Højre. Ikke hold. Omkring. 2 skridt til venstre. Langsomt gang fremad. Bliver de totalt sludret sammen? What? Okay, så flot synes jeg ikke, det var, men det er ikke mig, der er dommer. Jeg skal fortælle dig noget om dommer. Hvad? Men ikke mindst, du har kendt os noget. Nå, er det ikke sådan noget, der ikke kan tåle dagens? Hej, Konge. Jeg skal hen og gemme dig. Jeg gemmer. Jeg har været til prøver hernede. Hvordan er det gået? Lisbeth. Det ser godt ud.
Og i dag har hun fået begge fællesøvelserne. Ja, det sagde hun. Men jeg er så ærgerlig i går over det, og så gik det så fint alligevel. Hun har været syg og hovedet resten. Hendes præmie så ligger dernede. 242. Der er sådan en lille plastik for dig. Rolig, Maxa. Han har ret konsekvent trukket en for et ekstra kommando. En for en ekstra kommando. Og for til gengæld, så jeg regner mit ud til 234,5. Hvis jeg selv skulle have dømt, havde jeg mistet indkalden, og jeg havde mistet den dirigerede rapport. Hvem var det, der var oppe? Du sagde det med Daisy. Så jeg også regne med at få lov for sin dirigerede rapport. Så hun var henne ved springen. Har du sendt med ham? Ja, hun var oppe lige før Lonnie den sidste. Der var også lidt uden for banen og sådan noget. Hun ligger lige på kanten til den første præmie. Hvor meget så hun? Lidt venligt. Det er kun... Du lægger den ikke ud på YouTube, vel? Det er kun til eget brug. Uden lyd. Jamen, det kan vi da få bag. Ja, hun siger hun. Værsgo. Nå, nej, det var ikke hende. Vi Det var er hende. færdige efter den her. Altså, hun hører den altid uden lyd, fordi ellers hører hun op. Ja, du ved, nej, I skal op, når du skal op senere, ikke? Godt. Det er svært, men ikke sige det. Sådan her. Når hun går en svær gang, så. Nej. Fanden er det her. Nå. Det var præcis samme år. Og jeg ikke så det, men det har læst på kritikken. Hun mister sidste position 7,5. Så fik hun... Flot og præcist udført. Flot, den sidste position mangler. 8. Så er der indkaldet. Fremsende næseprøve. Hvad? Fremsende næseprøve. Så er det færdigt. Og så gik den i langsom gang det sidste stykke. Det fik den sgu point for. Flot. Fandme flot.
Værsgo. Claus. Hvor er det godt, hvor er det godt, hvor er det godt. Godt. Ej, hvor er det sikkert. Hun har råd til et 0 i næseprøven, og så får hun alligevel. Det er simpelthen Det har det. hun. Ej, hvor er det godt. Har Anita været? Ja. Hun gik det. Der var ikke noget. Ellers pænt. Hun får en tredje præmie. Hun mistede den dirigerede rapport. Og så Hvor er det godt. og næseprøven. Det var noget værd knop. Han gik simpelthen ikke ud. Den får man måske for. Flot. Og sæt, mand, så har de hævet 70 point, så han ligger 40-30 10-10. Ej, hvor er det godt. Det er så sejt. Ja, nu kan hun tåle næsten lidt. Ja. Ja. Det er, som jeg lige så sagde før. Da jeg kom til at sige om det om en. Jamen, hvorfor skulle hun nå det? Ja. Og hvad hedder det? Ja, hvorfor skulle hun love det? Mette og Fifi får en meget fin første. Hun var helt lykkelig. Jeg har lige givet en ordentlig krammer der. Fordi vi havde generalprøve her i mandags, hvor hun gik rigtig for det, hvor jeg gav 252. Hvor fanden er det kæmpe i Aarhus? Det har hun. Det er sgu ikke... Hun siger, at det har fuldstændig ændret Fifi, at en gang deres kamp, hun er død. Nu er hun blevet meget mere selvsikker og sådan noget. Det tror jeg er helt klassisk. Det sker jo meget. Ja. Ja. Der sker jo. Jeg kunne se krydset. Nej, hvor er det godt. En smule tyk og skæv pas. Ellers fint. Ned. Helhedsindtryk. Dejligt opmærksomt. Samarbejde. Ivrigt arbejdende hund, der trods sin